700 og kom bare du til København. Der er også mulighed for at stå af i lufthavnen. Det havde vi også nogen, der gerne ville. Vi skal ud og sejle, og når klokken er cirka 70 minutter efter afgang her fra Rønne, kommer man på, hvor hurtigt vi kommer afsted, efter vi er kommet ombord. Jamen, så går man ned til bussen, rundt gerne lige i toilettet, og så ned til bussen. Så kommer man noget mere information omkring bussen, når vi når ned til den i Ystad. Nyd overfarten, og så jer to, der har rute 700 billetter. I skal lige komme ned til mig, når vi kommer på færgen. Husk at vinke til dem, der vinker herude fra. Jeg har nemlig lige de der madkuponer til jer. Det er Bornholm. Okay. Det erโอ้โหฝีมือชิบหายเลย
เบียดมาตูดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีคนขับอยู่ข้างหลังถอยเข้าตามผมไม่มีทางปึ๊บเบรกตึ้งพอดีThank you.